Lige nu der er vi ude at cykle rundt i en eller anden by, inden vi senere skal på homestay og i bjergene. Og så efter vi har været ude at cykle, så skal vi over og have noget mad. Vi skal tilbage til ham der. Vi har lige været på besøg hos en, der bor her. Så skal vi over senere og have frokost. Du savner kål? Ja, jeg savner bønner og kål. Jeg savner kål. Og jeg savner bønner også. Mad, der ikke er frityre og sukker og nudler og ris. Hvad med dig, Lasse? En masse penge. Hvad med en masse damer? Ja, det kommer med pengene. Vi har lige været inde og afgive et ønske ved en konge, der var 1,5 i gamle dage. Og de andre, de var 1,3, så han var kongen. Lige nu der er vi ude og cykle Tour de France, og Ulrik, han er far på. Ja, ja, man kommer derovre. Kan du overhale dem alle sammen, Ulrik? Ja. Ja, vi har lige fået sådan noget sticky rice. Og det er meningen, at det skal være sådan noget kage, men det skal være sådan rystig, bare lavet af ris. Det her, det er sygt godt. Og jeg har fået to, fordi jeg så godt kan lide. Hvad er vi lige lavet? Det, der lige er sket, det er, at vi har været hos nogen og spise frokost. Meget sådan, ja, lokalt hos nogen. En lille familie, der boede i et hus her i Vietnam. Og vi fik en masse vietnamesisk mad. Anna, du ødelægger lige min video. Vi fik forårsruller, og vi fik noget tomat med noget kød i. Frikadelle-agtigt. Og så fik vi også noget, der var lidt sjovt, med forårsruller med blade rundt om, som også var sådan lidt frikadelle-agtigt indeni. Bogstaveligt talt bare fået frikadeller. Ja, så vi har faktisk bare fået frikadeller og forårsruller. Og så var der en banan til dessert. Skål. Okay, i dag skal vi ud og gå 12 km. Og så skal vi holde en pause, hvor vi kommer hjem og får frokost. Ja, hvad er det, I er i gang med for morgenstunden? Vi får lige en morgenbajer. Får lige et morgenbajer. For at få lidt ekstra kalorier ind. Nogle vindmøllehjul, der kører rundt og transporterer vand rundt. Og så det der vand der, det kommer på en eller anden måde over i sådan nogle plastiklommer på jorden. Og så kommer der ris. Hvis jeg har forstået det rigtigt. Kommer der ris. Eller lagt eller sådan noget. Det er fedt. Hvad jeg glæder mig til at mad lige nu. Så vil jeg nok gerne have en Hawaii-pizza. En Hawaii-pizza med ananas. Ja. Ja, med ananas. Ja, ja. Ananasen, det er sgu vigtigt i sådan en. Det er vigtigt. Det er der jo mange, der ikke vil have. Det smager bare fucking godt. Så jeg forstår ikke, hvorfor der er så mange, der hater det. Nej, det smager virkelig godt. Ja, virkelig. Det er det bedste. Hvad vil du gerne have? Jeg har det også en titner. Det ved nok også en burger. Ja, burger. Burger fra McDonald's. Sådan en god en fra sådan et godt sted. Et godt sted. Så tror jeg, jeg vil have en hjemmelad. Hjemmelad? Sandwich eller hvad? Bøf sandwich. Det er ikke lige mig. Nej. Jeg vil bare gerne have en æggemad. En god sjællandsbøf. Sjællandsbøf. Har du smagt det før? Nej, men jeg glæder mig. Jeg har hørt, det skulle være virkelig godt. Hvordan går det? Okay. Er du sulten? Lidt. Ikke så meget. Hvor meget fik du til morgenmad? En halvanden pandekage og en banan. En lille. Jeg fik 2-3 pandekager og en øl. De manglede noget Nutella. Ja, og vi stegte lidt mere. Og ja, det manglede også lidt sukker. Selvom der er virkelig meget sukker i deres mad hernede. Karo, hvis du skal sige noget til din mor lige nu, hvad skal du så være? Så siger jeg, at jeg elsker dig, og jeg gider, at jeg ikke vil svare på dit spørgsmål. Ah, jeg siger, undskyld mor. Oh.
det der er derovre, det er nogle bikuber, tror vi, hvor de laver honning. Og Ulle, han er i gang med sin anden bajer. Nej. Lige nu der går vi rundt ude i Jumanji, og der går en fyr med nogle sten, han er ved at tabe. Ja. Og vi er mega sultne. Så vi har fået os vores et første, et andet, med vores trøje ud i dag. Okay. Hej vloggen. Lav lige crazy face til kameraet. Det kommer ikke til at ske, min ven. Kom nu, Alex. Er det også der? Ja, det er altså. Det er der. Jeg prøver over, at de der hunde, der ikke går ind og saboterer spillet. Ja. Vi havde været derhjemme, så de jo bare lyttet bare direkt efter det. Ja. Oh shit. Nej, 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 tag den på hælder. Hvad er det? Ej. Det var this time.